Nå, nu vil jeg lige vise jer et problem, som de unge mennesker i dag overhovedet ikke kender til. Men da far her, han var dreng, der var det mega nederen. Altså det der med, når man kommer ned i sin lokale videobutik og kommer indenfor, og man har taget herned, og det er lørdag, og man skal hjem og råhygge, og så kan man allerede se, at der er kunder i butikken, og det tegner ikke så godt. Selvom ham, der ejer butikken, er verdens flinkeste mand, så kommer man ned, og man har drømt om, og den står der. Ja, Terminator! Og så er den udladet! Nej! Vil ikke låne noget, eller lege noget, eller hvad? Nej. Okay.